Hej og velkommen til. Okay, har du også lagt mærke til det? Der er et navn, der bare popper op alle steder i krypto- og AI-verdenen lige nu. Og det er selvfølgelig BitTensor eller Tao. I dag skal vi prøve at finde ud af, hvad i alverden der ligger bag den her kæmpe, pludselige bølge af hype. Jamen, lad os da bare hoppe direkte til det store spørgsmål, som det hele jo handler om. Kan et decentraliseret netværk, bygget op fra bunden af et fællesskab, rent faktisk tage kampen op mod giganter som Google og OpenAI? Altså, kan græsrødderne virkelig vinde over firmaer med milliarder i ryggen? Det er præcis det, vi skal se nærmere på nu. Så lad os starte med det helt basale. For hvad er BitTensor egentlig for en størrelse? Jo, man kan nok bedst se det som kryptoverdenens svar på det her kæmpestore spørgsmål: hvem skal egentlig have lov til at kontrollere fremtidens kunstige intelligens? Altså, kernen i BitTensor er faktisk en ret simpel, men genial idé. Brug penge til at styre AI. Helt enkelt. Ved at belønne forskellige AI-modeller med deres egen token, Tau, for at arbejde sammen og levere noget af værdi, så skaber netværket jo et økonomisk incitament. Så i stedet for at programmere en masse komplekse regler for, hvad en AI ikke må, jamen så gør man det simpelthen bare mere profitabelt for den at arbejde for os. Det er ret smart, når man tænker over det. For at forstå, hvorfor BitTensor er eksploderet lige præcis nu, så er den her analogi helt perfekt. Forestil dig, at kryptomarkedet har været sådan en knastør mark, der bare venter. Ideen om decentraliseret AI, det var den lille tændstik, der så antændte en ren steppebrand af interesse. Som du kan se her, så er hyben altså blevet bygget op over tid. Det startede i små communities, og så kom der lidt mere dybde på med interviews. Men det virkelige startskud, det lød i slutningen af 2023. For da en sværvægter fra Silicon Valley som Chamath Palihapitiya nævnte det, så var det som at få et officielt stempel. Pludselig var BitTensor ikke længere bare et nicheprojekt, nu var det på radaren hos de helt store spillere. Med al den her nye opmærksomhed, så gik der selvfølgelig ikke længe, før der opstod en kontrovers. Og det var en kontrovers, der for alvor satte gang i debatten og trak den enormt magtfulde Bitcoin-lejr direkte ind i diskussionen. Det hele eksploderede med de her 3 simple tegn. Tao, Bitcoin. Det her tweet var jo ren benzin på bålet. Det provokerede den ekstremt passionerede Bitcoin-lejr og startede, hvad man vel kan kalde en lille krig på ord. Og som vi jo ved, så er der intet som en god kontrovers til at skabe opmærksomhed. Lige pludselig var Tao på alles læber. Men hvad siger BitTensors egen grundlægger så til alt det her? Jo, han siger noget helt andet. Han ser slet ikke BitTensor som en konkurrent. Faktisk tværtimod. Han ser det som en del af det kæmpe økosystem, som Bitcoin har været med til at skabe. Et meget mere nuanceret og respektfuldt synspunkt. Så lad os lige slå det helt fast. De løser 2 vidt forskellige problemer. Du kan tænke på Bitcoin som guldreserverne i en nationalbank. Det er fundamentet, det der sikrer værdi for det hele. BitTensor derimod er mere som en fabrik, der producerer noget helt nyt oven på det fundament. Og den fabrik har jo brug for et stabilt økonomisk system for at kunne trives, så de er ikke konkurrenter, de er snarere partnere i forskellige dele af det samme system. Okay, nu ved vi lidt om hvad og hvorfor. Lad os så dykke ned i, hvordan. Hvordan fungerer BitTensor rent teknisk? Svaret ligger i noget, de kalder subnets, og der findes et helt konkret eksempel, der virkelig viser, hvor kraftfuldt det her koncept er. 72 milliarder. Hvad i alverden er det for et tal? Det er ikke en virksomhedsværdi, nej. Det er antallet af parametre i en banebrydende AI-model, som blev trænet 100% på BitTensors decentrale netværk. Projektet, der gjorde det, hed Templar, og det fungerede som et proof of concept. Det beviste simpelthen, at det rent faktisk er muligt at træne en massiv, kompleks AI-model på en fuldstændig decentraliseret måde. Og her ser vi jo den helt fundamentale forskel i filosofi. På den ene side har vi den centraliserede model, kæmpestore, sindssygt dyre datacentre, som kun de allerstørste tech-firmaer har adgang til. Og på den anden side, der har vi BitTensor, hvor enhver med et grafikkort og en internetforbindelse kan være med. Det er ikke bare en teknisk forskel, vel? Det er en ren demokratisering af hele AI-udviklingen. Men for at være helt fair, så skal det siges, at den her model altså ikke er en GPT-4-konkurrent. Ikke endnu i hvert fald. Den er mere på niveau med de modeller, vi så for et par år tilbage. Men det er slet ikke pointen. Pointen er, at det virker. Hele den decentrale tilgang er blevet bevist, og det i sig selv er en kæmpe bedrift. Okay, lad os prøve at zoome helt ud og se på det store billede.
For det her handler i bund og grund om en kamp mellem to forskellige filosofier. Du har BitTensors græsrods tilgang på den ene side, og de store tech-giganters centraliserede dominans over AI på den anden. Og her har vi altså kernen i hele den økonomiske tese, som rigtig mange investorer kigger på lige nu. Centraliseret AI, altså OpenAI og de andre, er et marked på over $700 milliarder. Det er jo helt vildt. Og BitTensor, de er i dag vurderet til omkring 3 milliarder. Så man behøver jo ikke engang tro på, at BitTensor skal erstatte OpenAI fuldstændig for at se, hvad der foregår her. Hvis decentraliseret AI bare kan snuppe en lille bitte bid af den kage, så er potentialet jo, enormt. Det her citat, det indrammer den fortælling, som mange ser helt perfekt. Det er en klassisk David mod Goliat-historie. Jo større og mere skræmmende ulven, altså den centraliserede AI, bliver, desto stærkere bliver argumentet for et alternativ som BitTensor. Men der er ingen hype uden kritik. Og for at få et afbalanceret billede, så er her de to største bekymringer. For det første, matcher den skyhøje værdiansættelse overhovedet de reelle indtægter, som netværket skaber, eller er det hele bare ren spekulation? Og for det andet, lige nu bliver mange af de her små AI-fabrikker holdt i live, fordi de modtager nyskabte TAO-tokens som en slags tilskud. Spørgsmålet er så, kan de overleve på den lange bane, når de her tilskud bliver mindre? Og det efterlader os så med det sidste, store, tankevækkende spørgsmål. Er BitTensor startskuddet til en fundamental revolution i, hvordan vi bygger kunstig intelligens? Eller er det bare en midlertidig bølge af hype, der driver forbi? Kun fremtiden kan vise, hvilken vej det her går. Tak fordi du så med.